Hej alle sammen og velkommen til den 7. december. Og igen, så er det rimelig fucked up, men det er lige meget. Som sagt, i dag er den 7. december, så det betyder den 7. pak. Yes, jeg går lige til at tælle på kameraet. Yes, jeg pakker, vi skulle lige op det. Fordi det er lidt længere. Så skal jeg stå. Sådan der, altså. Indeholder sådan noget underligt plastik noget. Nej, hvor fint. En lille billede af mig og Frederik, da vi var små. Yes, det var populært med grydehår dengang. Det hår, der er godt. Det kan jeg se, det er juleaften. Og jeg kan huske, at jeg altid var så fucking glad for. Jeg var helt oppe at køre mig en gang. Tusind tak for det. Det er jeg virkelig glad for, mor. Den skal op og hænge. Så ved jeg ikke, om I kan huske, at jeg fik de her lyskæder nu. Og det ser lige. Yes, det ser lidt mærkeligt ud, men fuck det, det er midlertidigt. Indtil jeg finder en anden seng, det sted det hænge. Tusind tak, for at I så med. Og jeg har lovet jer alle sammen. Jeg lovede de fleste, at jeg gerne vil lave en roomtour herinde. Men der synes jeg, at Ali han skal være med, hvis han har lyst. Og grund til, at Ali ikke har været med i min video endnu, det er fordi, han er i gang med til kørekort. Så det er ikke lige så nemt. Så vi ses. God jul, altså. Hej. Eller glædelig jul, selvfølgelig.